좋은. Det må vi heller ikke bruge. Der ligger heller ikke heroppe. Okay. Eller må vi lige køre den over i polærmaskinen, hvis der er. Ja, det bliver sjovt, at jeg skal samle op med albuen. Det tager altså lidt tid. Lad være med at spille en god kamp. Det kunne godt. Jeg lægger sig her. Det kan ikke. Nej, det er nok givet. Ja. Fordi den kørte så hurtigt før. Jeg tør godt at sige rød. Ja. Så lægger jeg selv. Ja, det er fint. Hvad er det, kretan, der lægger? Ja. Så Michael. Christian 12. Heller ikke 16. Thank you.
Christian 12. Der var ikke 0,
56, 22. Den 26. Den skulle lige vende. Ah, hold kæft. Nej, Kjorn. Six. Hold it.
16. 14, 9. Christian 2. Ja. Hvad siger du? 6 til 9. 6 til 9. Se, det bliver kort. Også med en. Ja.
16. Six. Christian 20. 20.
er det svært for sig selv. 14. Det kunne jeg sgu ikke administrere det. Seks. Var det ikke det, du spillede på? Nå, 16. Det så der sådan. Så var ikke lige sådan. 20 Det er rart. Det tækker bandet næste gang. Ikke de næste fire gange, nej. Nå, du ikke. Thank you.
60. Til Christian. To. Yes, cool.
0 til Henrik. 0 til Henrik. Seks. Den er langt væk fra. 8 blev til Smika. Nul til Henrik. Nul til Henrik. Fuld. Det bliver 8 til Michael. Jeg kan godt se, at den lige kunne komme ind. Tak.
32 til Christian. Du kan altså købe dig fra det, Tom. Ja. Det er noget, man kan. Han skal. Nå, det var dørklokken. Så skal det være med det. Find anden til tæt. Henrik er 8. To til Christian. To. Kom lidt på.
6. Ja, jeg husker, at I stødte mig herovre. Ja, det var også. Jamen, så 24. Syge. Ja, ja. 42. Ja.
10. Jo. Seksogtyve til ham. Jamen, jeg tror ikke Christian bliver så ked af det. Nej, nej, det var slet ikke. Seks. Jeg ved sgu ikke, at den her er slet ikke. Så det skal du ikke tænke om. Thank you.
22. Christian 40. Six.
spørger ham altså. Jeg tror også, at jeg har været en chip. Jeg tror til. Han var ikke 16. Jeg fik, jeg skulle spille med skak med. Ja, kan du undvide det? Ja. Christian 14. Ikke 4. Six.
50. Henrik 14. Jeg har aldrig givet det i læg, mand. 16. Sejsten.
Christian 24. 24. Så mangler 18.
Christian 40. Christian 14. Jordan.
18. Så han blød bad bliver så hård.